Så er der chilismagning med citronchili og forældrenes drivhus. Det bliver stærkt med det samme. Det smager overhovedet ikke af citron. Det smager bare frygteligt. Men det breder sig ikke ud i ørerne, som Chili Claus siger. Den bliver bare i halsen. Det er ganen. Og så går der hække. Det er godt. Citronchili, den er stærk. Så er der Bujoloka, verdens stærkeste chili. Ikke helt moden, men altså fint noget. Den dufter ondskabsfuldt. Skal vi ikke helt ind på virke? Smager af grønt peber til at starte med. Og straks begynder at gå ned i halsen her. Men den er ikke stærk endnu. Det Det begynder at komme nu. Den begynder at komme i halsen. Men den er meget langsom. Ikke på mig. Man kan næsten ikke pege på, hvor det gør. Det er sådan helt nede i halsen. Ja, nu kommer den. Den er god. Men det er meget koncentreret. Det er sådan en lille punkt helt nede i halsen, hvor det bare stikker. Og begynder mundvandet bare at løbe. Den breder sig stille og roligt. Og nu på tungen også. Det er sjovt. Man bliver sådan mere og mere følelsesløs rundt omkring. Ja. Den er god. Det er helt sikkert det stærkeste, når man så prøver. Den er god. Men det går ikke ud i ørerne, som de siger. Man bliver bare nede i halsen. Tungen er bare helt følelsesløs. Jeg skal nok mere til. Jeg har bare lyst til at drikke 2 liter vand. Man er nødt til at trække tungen hen ad asfalten. Ja.